Dengang Gud skabte jorden, var der ingenting. Jo, Gud var der, men man kunne ikke se ham. Han sad midt i mørket og kukkelurede og tegnede elefanter på et stykke papir, han ikke kunne se. Der var virkelig ingenting. Der var ingen jord, og der var ingen dyr, og der var ingen mennesker. Der var ikke engang noget lys. Han sad i bulderravende mørke, og det var meget trist og ensomt for Gud. Bare jeg havde nogen at snakke med, sukkede han. Men nu har jeg det. Jeg vil lave en verden af min stemme, sagde han. Jeg vil fortælle hele verden, og det skal gå hurtigt. Jeg har maks 6 dage, ellers bliver jeg skør af mørke. Men det er smart, at de 6 dage kan vare lige så længe jeg vil. For der var ikke nogen dag endnu, og der var heller ingen nat. Så det venter jeg lige med. Og så gik han i gang. Først hostede han lidt. Ja, hallo, det er Gud. Det er svært at tale, når man har været stille i flere milliarder år. Han sagde først, hallo. Ja, hallo, det er Gud her. Jeg skal bruge noget lys, råbte han. Og bum, kom der lys. Det lyste helt vildt, så han måtte lige bruge et par timer på at vende sine øjne til det. Hold da fast, sagde Gud og klamrede sig til ingenting. Jeg må lave en jord, jeg kan bruge som trampolin straks. Og så gav Gud sig til at presse en snebold af universet, som han kaldte jorden. Og jorden var sindssygt flot, men det var også tom og tør. Og Gud rystede jorden ligesom en sparegris med alt for skarpe hjørner. Blomster, råbte han, tulipaner, kridttidstisler, liljekonvaller og dræberrhododendron. Gud vidste ikke noget om blomster, så de første så meget mærkelige ud, men de levede, fordi de var skabt af Gud. Men de væltede let, så derfor skabte Gud en dame og en mand, som kunne holde planterne oppe og vande dem og flytte dem, til de var stærke nok til at stå selv. Han kaldte dem for Adam og Eva. Og det er derfor, der er et flyttefirma, der hedder Adam i dag. Det var ret utroligt. Alting, han sagde, blev levende. Hold da op, sagde Gud, og bed sig i tungen, for han vidste, at det betød, at han havde brugt sin tid. Og han så ud over lyset og mørket og havet og landene og dyrene og menneskene og træerne og blomsterne og isbilen og græsslåmaskinen og den alt for store tehætte. Havde jeg vidst det, da jeg gik i gang, så havde verden godt nok set anderledes ud.